folkens, i dag skal vi spille noget Tango. Altså det der, hvor der er sådan en kanon der, eller en tank, og jeg kan ikke bare ind på det. Og jeg sidder og spiser lige nu, hvis der er, I ved det. Det er derfor, der kommer sådan noget rafslende. Man starter, vi starter med at skrive vores navn. Wow, den kan ikke engang have Erik på. Mærkeligt. Og nu starter vi. Shit. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal sige, men altså, jeg har noget, jeg gerne vil vise jer. Det er denne episode. Jeg kan desværre kun sige, at min film kan tage 5 minutter. Så jeg laver nogle afsnit. Altså. Det bliver nok lidt sjovt. Håber jeg, I synes. Jeg håber, I synes, det her bliver nogle gode Tango-videoer. Det håber jeg. Men jeg har ikke lavet en video i lang tid, fordi min tablet har været væk, eller sådan noget i stykker, eller sådan noget. Derfor har jeg ikke lavet noget som helst i lang tid. Det er nok derfor, I er lidt sure eller noget. Eller ikke gider at se mig mere på YouTube, eller sådan noget. Det er derfor. Folk. Men, jeg kan ikke rigtig... Jeg kan måske også tale lidt engelsk. Altså, jeg må lige væk fra ham der. Wow, jeg må også lige væk fra ham der også. Shit. Det gør lidt ondt. God mad. Men jeg siger nok stille i lidt lang tid, fordi jeg skal finde på noget at sige. Jeg er lidt generet. Jeg er næsten ny YouTuber, og min første video var juleaften. Det var sådan, jeg kom til at hedde Erik 2. Nu tror jeg, vi tager 2 dobbelt. Men jeg kan ikke huske. Det var sådan, jeg fik navnet Erik. Så. Ja. Det ved jeg, det vidste jeg nok ikke. Okay, jeg har ikke ret meget at sige egentlig. Og vi skal hedde Erik 2, og vi skal højst sandsynligt op på leaderboardet i den her episode. Men jeg har også Instagram, som I kan søge på eriko.a.mauritsen. Og så kommer jeg og mit søde hund Max frem. Men altså selvfølgelig er jeg ikke min hund. Men altså billedet af min Instagram side handler om min hund. Min søde lille hund. Han hedder Max, og han er 11 år gammel. Men han er nok ikke lille mere. Han er en god hund. Men ellers så skal vi bare til at game noget Tango mere. Noget mere Tango. Okay, han var ikke ret god, han var. Væk. Okay, jamen så om jeg kan rode området, for der kommer nogen. Sådan. Nu kan jeg tage noget at spise. Ja. Jeg er på fjerde plads. Men jeg tænker, vi skal til at slutte den af. Hej folkens, jeg kommer igen lige om lidt. Men lidt.
Hej hej folkens. Vi ses.